Mandag den 2. februar rullede den grønne karavane ud i Aarhus City med en god nyhedstale. Nu kan man nemlig sms'e sig til gratis råd og vejledning omkring uddannelsestilbud i Aarhus. Uddannelse? Var det ikke noget for dig? Og din kammerat måske også? Og kan I kigge i den? Ja, det var godt. Kampagnen Grønt Lys for Uddannelse blev skudt i gang på hovedbiblioteket i Aarhus af DJ Static. Herefter talte borgmester Nicolai Wammen. Han konstaterede, at Aarhus er en af landets bedste uddannelsesbyer, men for at komme helt i top, skal alle med. Midt i, at vi har nogle rigtig gode udgangspunkter, så må vi ikke glemme især de mennesker, som har nogle udfordringer, når det gælder skrivning, læsning og regning. Og det er blot en af de grupper, den nye kampagne skal hjælpe. Vi har selvfølgelig fokus på dem, der står uden for uddannelse og rigtig gerne vil i gang med en uddannelse, men måske er i tvivl om, hvilke muligheder der er. Og dem kan vi hjælpe med den her kampagne ved at få sat ord på, hvordan de kan komme videre. Når man sms'er til vores hovednummer, så får man besked inden for 48 timer, og så får man en stemme i røret, der tilbyder gratis test og vejledning. Og man kan sige nej, man kan også sige ja. Det er helt uforpligtende. Signe, Heidi og Zuleika har allerede benyttet sig af tilbuddet. De tager nu 9. klasse på VUC, og de kender udmærket til problemet med at komme i gang med en uddannelse. Det er svært at komme i gang, også man skal tage initiativet til at komme ud og afsted, og man ved ikke rigtigt, hvor man skal gå hen til de rigtige personer og sådan noget. Så jeg synes, det er rigtig godt, at man kan ringe ind og få hjælp til, hvor man skal gå hen, og hvor man skal søge, og hvor man skal gøre alle de forskellige ting henne. Jeg sad også på et tidspunkt selv derhjemme, hvor jeg ikke havde sådan noget at lave, så tænkte jeg, okay, hvordan skal jeg komme i gang? Jeg havde slet ikke noget valg. Sådan, men det er jo fedt nok, at man kan reklamere sådan noget her, så ved man, åh, det er altså rimelig nemt sådan. Det er jo ikke så meget, man skal faktisk egentlig. Altså, det er jo bare sådan en sms, og så dit navn og dit telefonnummer, så bliver du kontaktet, og så kan du få det vejledning, du skal have. Altså, jeg havde arbejdet i 2 år og vidste ikke, hvad jeg ville. Og jeg var selv ikke særlig skolestærk, og følte ikke rigtig, at jeg kunne det, som alle de andre på min alder kan. Så startede jeg på VUC, hvor jeg så tager 9. klasse igen. Men for at lære de ting, som jeg gerne ville kunne, og for at kunne komme i gang med en uddannelse. Det er ikke kun unge mennesker, som kan få en hjælpende hånd. Alle aarhusianere kan få testet deres faglige niveau og blive klogere på sig selv og deres muligheder helt gratis. Jeg kan jo formulere det hele ind i hovedet, men jeg kan bare ikke få det ned på papir. Nej. Går du og tænker på at skal i gang med noget? Eller? Ja, jeg gør så. Skulle du også få lyst til at tage imod tilbuddet om en gratis uddannelsescoach, så ring eller send en sms til 42 800 600 eller klik ind på hjemmesiden allekan.nu. Jeg tror helt sikkert, at jeg havde valgt det her. Altså nu ved jeg godt selv, hvad jeg skal, men jeg synes godt virkelig, det er en god mulighed at få. Det er det virkelig, og det tror jeg også, der er mange, der har behov for det her. Spar så en lille skub til at komme i gang med noget. Send en sms til os. Tag chancen. Du kan godt.